svært ved at finde retning, altså trådretning, når man skal sy og brodere. Det er nemlig rigtig vigtigt, uanset om man syr noget fra bunden af, eller om man skal placere sit broderimotiv, at det bliver placeret rigtigt i forhold til trådretningen. Så hvis du godt kan tænke dig at lære at finde vej, så er du havnet det helt rigtige sted. Kom med indenfor. Trådretning. Hvad er det for noget? Trådretning er noget, der ligger i alle typer stof. Både de faste og dem med stræk, og i de vævede og i de strikkede. Dem alle sammen. Trådretning er ret vigtig at have styr på, når man skal sy, men også når man skal placere sit broderimotiv. Og det er der forskellige grunde til, som vi skal kigge på i dag. De fleste af os kender det med trådretningen ved, at man har købt et par bukser eller en trøje. Og så når det er blevet vasket første gang, så snor buksebenet sig simpelthen rundt om benet eller på et ærme for eksempel. Så kan syningen sno sig sådan, så at i stedet for at den ligger inderst i håndleddet, så ligger den ude på ydersiden af håndleddet. Og det er simpelthen fordi stoffet er blevet klippet forkert på trådretningen. Lad os kigge på det. Stoffets trådretning ligger i 2 vinkler. Den ene det er den lodrette, og den anden er den vandrette. Og det er de her 2 vinkler, som vi bruger til at lægge vores mønster rigtigt efter, klippe vores mønsterdele rigtigt efter, osv. osv. Trådretningen er helt klart nemmere at se på nogle stoffer end andre. De grove, vævede stoffer, der er den meget tydelig, som her på denne her vævede hør. Og så er der andre, som på denne her vævede bomuld, hvor det er næsten umuligt at se den tynde tråd og dens trådretning. Heldigvis så er det sådan, at travlkanterne altid vil vise, hvor vores trådretning er henne. Det er sådan, at de tråde i stoffet, der er blevet klippet over, de vil flosse ud, og så vil de efterlade sådan en helt skarp kant her, hvor man tydeligt kan se, hvor trådretningen ligger henne. Når det kommer til de stribede og de ternede stoffer, så giver trådretningen lidt sig selv. I hvert fald hvis de er vævede i deres striber og tern. Så er det nemlig de forskellige farver, der er selve trådene i stoffet og giver trådretningen. Hvis stoffet derimod er blevet trykt, stribet eller ternet, så kan man se det ved, at stoffet er, eller striben her, den er mere bleg på bagsiden. Der skal man lige tjekke, at striberne ligger i trådretningen, fordi hvis det er en lidt billigere type stof, så kan striben nemlig godt være blevet trykt skævt på stoffet. Hvis du skal klippe af metermål, så kan du tjekke trådretningen ved at folde dit stof ud, og så lægge ægkanten, så den flugter med den ene kant af dit bord, og travlkanten, så den flugter med den anden kant af dit bord. Nu ved jeg, at denne her kant den er trådlige, fordi den har jeg nemlig lige klippet trådlige. Og nu kan vi se, at den er helt skæv på den. Så trækker jeg simpelthen bare lige lidt her, så den kommer ned på plads. Og så ved jeg, at mit stof ligger trådlige, og jeg kan gå i gang med at klippe mine mønsterdele ud. Hvis du skal klippe mønsterdele eller bidder af stof ud til dit broderi, og du bruger metermål eller gamle gardiner eller tøj eller hvad det nu er, du klipper ud af, så er det rigtig vigtigt, at du får lagt din mønsterdel trådlige på stoffet. På denne her, der har jeg lagt den her langs kanten, som måske ville være min ægkant for eksempel. Så det vil sige, at den ligger trådlige på den ene led. Men vi kan se, at fordi stoffet ligger helt skråt her, så ligger den ikke trådlige på den anden led. Lad os se, hvad det gør for noget. Nu ser stoffet jo umiddelbart meget rigtigt ud. Den er firkantet, den er ligesom den skal være. Men første gang du vasker det her stof, så vil det hoppe tilbage i sin
rigtige trådretning, hvilket betyder, at den vil komme til at se sådan her ud. Og her kan vi så se, hvad det er, der går galt, når en mønsterdel ikke bliver klippet trådlige på stoffet. Der er nemlig ret lang vej fra denne her vinkelrette firkant og til det her stykke stof, der næsten ligner et flag, der flagrer i vinden. Og det er lige præcis det her, der er gået galt, når dine bukser snor sig rundt om benet, eller når trøjens sidesøm er på vej hen til navlen foran. Det kan være lidt svært at lure præcis, hvad det er, trådretningen gør. Men ved at påvirke stoffet, hvor jeg har overført den her firkant som motiv, så kan vi tydeligt se, hvordan motivet ændrer sig, afhængig af, hvordan trådretningen bliver påvirket. Nu trækker jeg stoffet i hver sin retning, og så kan man tydeligt se, at firkanten bliver mere og mere rumpeformet. Det her broderi er overført med soloflis. Og jeg må erkende, at jeg havde nok lidt travlt og tænkte mig ikke helt om, da jeg placerede soloflisen. Efter motivet blev vasket, så blev det meget synligt, at motivet overhovedet ikke har fulgt trådretningen. Man lægger ikke så meget mærke til det på afstand, og heldigvis så gør det jo ikke så meget til de her runer. Runerne, de var jo hugget groft ud i sten, og havde ikke så meget millimeterperfektionisme. Det vil man til gengæld gerne have i nogle broderiting, så lad os lige kigge lidt nærmere på denne her trådretning. Nu har jeg ridet trådretningen op rundt om broderiet, og man kan tydeligt se, hvordan broderiet har fået forskubbet sig. Stoffet her var heller ikke blevet vasket, inden jeg vaskede soloflisen af, og det påvirker også broderiet. Hvis det du broderer på skal kunne vaskes efter du har broderet på det, så kan jeg varmt anbefale at vaske stoffet inden du broderer. Stof der krymper meget som hør, som det her for eksempel, der vil selve broderiet komme til at bære præg af, at det er broderet inden stoffet er blevet vasket og krympet. Når du skal overføre dit broderimønster til dit stof, så skal du tegne trådretningen ind på motivet først. Jeg bruger en vinkellineal, og nu ved jeg, at mit motiv ligger trådlige på papiret, så jeg kan tage, så linealen flugter med over- og underkant. Og så tegner jeg en trådretningsvinkel ind på mit mønster. Uanset om jeg laver prikoverføring eller bruger soloflis til min motivoverføring, så skal jeg have tegnet trådretningen med, når jeg er færdig med at overføre mit motiv. Så lægger jeg bare linealen på her og tegner trådretningen op igen, så jeg også har den på mit overføringsstykke. Når jeg har fundet mit stof og ved, hvor jeg gerne vil have mit motiv, så lægger jeg lige motiv overføringsdelen på her og siger, det er her jeg gerne vil have det. Og så bruger jeg hjørnet her til at markere udgangspunktet i min trådretning. Stikker jeg lige en nål igennem til at markere, løfter op og lige trække lidt væk, og så kan jeg stikke den anden nål i her. Bum. Så ved jeg, at det er her jeg skal starte med at rige min trådretning op. Nu broderer vi trådretningen ind ved at starte der, hvor vores knappenål starter. Og så følger vi simpelthen bare den udvalgte tråd. Først i den ene retning. Nu smutter den fra mig. Det skulle være lidt større knude der. Vi lader lige en ende hænge. Man kan godt lige tage 2 ad gangen. Til det grove stof her, når jeg rider trådretningen op, så plejer jeg at bruge en nål uden spids, så man ikke får stukket tråden igennem nogle af trådfibrene. Til de tynde stoffer, der skal man nok have en nål med spids. Så hopper vi videre til den anden vinkel. Så kan jeg se, det var her jeg startede oprindeligt. Og så kører vi bare der ud af.
Man kan med fordel tage lidt længere sting på forsiden, hvor vi skal bruge tråden, og lidt kortere sting på bagsiden. Så har vi en lidt mere klar og tydelig linje at gå efter. Men man kan også bare køre lidt på må og få, som man nu har lyst til. Når din trådretning er riget ind på stoffet, så finder du dit motiv frem. Jeg har overført det her til soloflis, og så lægger jeg bare de 2 trådretningsvinkler på hinanden. Jeg starter lige med at sætte nåle på den ene led. Det er lidt levende det her hør, så hold øje med, at det ikke smutter fra dig. Og så på den anden led. Jeg starter altid med at sætte knappenåle, og så rier jeg bagefter, så rier jeg hele vejen rundt i yderkanten langs soloflisen, og så bagefter hele vejen rundt langs motivet, så jeg får en rilinje her og en rilinje her, så holder det bedst styr på motivet. Sådan. Så er vi klar til at brodere. Inden du presser dit færdige broderi, så kan det være en god idé lige at rette det ud, så det bliver presset nogenlunde i trådretningen, i stedet for at ligge sådan helt skævt og forskudt. Så læg dine presseklæder nedenunder, ret det ud så vidt muligt, og så lægger du dit fugtige presseklæde over. Og selvfølgelig stryg det fra bagsiden. Pres det fra bagsiden, aldrig nogensinde fra forsiden. Og så kan man, når man lige har presset en lille smule og fået lidt af fugten ned i stoffet, så kan man lige løfte op og lige se, om det måske skal rettes til en lille smule mere. Og så på med presseklædet igen. Når det er fugtigt og varmt, så er det nemlig dejligt medgørligt stoffet og nemt at flytte rundt på, og så bliver det der, hvor man har trukket det hen. Så når presseklædet er tørt, så er man færdig. Det var, hvad jeg havde at sige om trådretning. Jeg håber, du har fået en masse god hjælp til dine fremtidige projekter. Her i december, der åbnede jeg min allerførste lille webshop. Inde på den, der kan du købe broderikits og redskaber og materialer, og hvis du er heldig, så ligger der også nogle gamle retro-redskaber, som jeg har renoveret. Du kan også følge mig på min Facebook-side, Eva M.M. Engelhardt Embroidery Madness, eller min Instagram-side. Og alle de her ting, dem ligger der links til nede i bunden af denne her video, så bare kig nede i beskrivelsen. Det var vist, hvad der var at sige for nu. Indtil vi ses næste gang. Rigtig god fornøjelse og rigtig god hygge.